Hej. Jeg skal snakke en lille smule omkring gletsjere og hvordan gletsjere de påvirker vores landskab. Og herunder vil jeg komme ind på, hvordan en gletsjer ser ud, hvordan gletsjeren er dannet, hvordan gletsjeren bevæger sig, og så en lille smule indledende med, hvordan den egentlig former landskabet. Og vi kan jo starte med, hvad en gletsjer egentlig er. Og de her billeder illustrerer nok meget godt den fornemmelse og idé, man har af, om hvad en gletsjer er, nemlig et form for isskjold, en iskappe, som dækker et stykke landområde, og som på en eller anden måde bevæger sig, som man kan se her, hvor den former det landskab, som der sådan set er nedenunder det. Gletsjer kan være sådan af overskuelig størrelse, som vi kan se her, men det kan også være større gletsjer, som der findes på Island eksempelvis, med de små områder, der er her. Men det kan også være det, man egentlig kalder isskjolde, som er de største gletsjer, vi har i verden, og der er selvfølgelig indlandsisen på Grønland, som er den næststørste, og så isen på Antarktis, nede ved Sydpolen, som er den største gletsjer, vi har i verden. I dag i hvert fald, fordi for de her godt 20.000 år siden, der havde vi jo den sidste istid, som jo dækkede, her har vi Europa nede, som dækkede størstedelen af den nordlige Europa, af Skandinavien, og som dækkede også en stor del af Nordamerika. Vi kan se Danmark hernede, og vi har faktisk, hvis man kigger godt efter, hovedstilstandslinjen, som vi har snakket om tidligere. Så det er altså, hvordan en gletsjer ser ud, og den kan altså have mange forskellige størrelser, og det er selvfølgelig klart, at jo større de er, desto mere kan de påvirke det landskab, de er under. Men hvordan dannes så en gletsjer? Og helt kort, så er det jo processen fra, at man har et snekorn, altså som falder ovenfra, og det er, hvis det er koldt nok, hvor snekorn har en kerne herinde, og så nogle forskellige arme, der går ud efter. Og når de sne, det sådan lander oven på hinanden, jamen så vil armene smelte væk af det pres, af det tryk, der kommer fra de overliggende snekorn, som lander, og der vil sådan set kun være kernen tilbage, og det vand, som smelter af armene herude, vil ligge sig inde i kernen herinde og binde sammen, så man får dannet ikke længere snekrystaller, men egentlig iskrystaller. Og vi kender det jo godt, kan man sige, når man har noget sne. Det er jo dejligt luftigt, og det er jo fordi, der er fint mellemrum her imellem, masser af porositet i det. Hvorimod at is jo er meget hårdere, og det er jo fordi, vi har kittet, krystallerne meget bedre sammen. Så en gletsjer dannes jo ganske enkelt ved, at sneen falder. Her har vi et udsnit af en gletsjer. Sneen falder, og efterhånden som processen fra sne til is foregår, så bliver gletsjeren jo større og større. Sådan en gletsjer har noget, man kalder et næringsområde. Det er det område, hvor gletsjeren bliver større. Det er illustreret her ved, at det er her, hvor den får tilført sne, som så bliver til is senere, med de blå pile her. Og så har den nogle tæringsområder, som oftest er ude i randen af gletsjeren, hvor at isen smelter, illustreret ved de grå pile her, og hvor gletsjeren så at sige aftager. Grænsen mellem de to, det kalder man ligevægtslinjen, altså der, hvor gletsjeren hverken bliver større eller mindre. Og grunden til, at det smelter herude, er selvfølgelig, at vi oftest kommer lidt længere ned i terrænet, så det vil sige, at der bliver koldere, eller bliver varmere. Vi kan også se, at der er oftest en højdeforskel. Gletsjeren er altid højst på midten, og der er der selvfølgelig koldere op, så derfor så bliver der ved med at være sne, hvor når man kommer længere ud, så bliver der varmere, og man kommer måske også længere ned i terræn, og så er der selvfølgelig varmere dernede. Men det er ikke sikkert, det er sådan ved den her, men man kunne forestille sig, at man har et næringsområde her oppe i toppen af den her gletsjer, hvor der er koldere oppe, og jo længere vi kommer ned imod dalen, jamen så har vi så næringsområdet, hvor man kan også ane vandet her, hvor gletsjeren brækker af, det hedder den kælver, og at den bliver mindre, altså den mister noget af sin masse. Men det er så sådan, en gletsjer er bygget op. Og hvordan bevæger gletsjeren sig så? Og det er jo centralt i forhold til selve landskabsdannelsen, fordi der vil jo ikke blive dannet noget landskab, hvis gletsjeren bare bliver liggende. Det er jo netop det, at der foregår en bevægelse, som former det landskab, der er nedenunder gletsjeren. Og der er en opdeling for det første i varme gletsjer, og ved varme gletsjer, der gælder det, at bundtemperaturen, altså nede under isen, er omkring de 0 grader, det vil sige, at isen altså smelter nede i bunden af den her gletsjer.
Det danner jo, hvad skal man sige, et vandlag mellem overflade og gletsjerbund, som gletsjeren nærmest kan glide på. Og det betyder, at langt de fleste af de her gletsjere, de bevæger sig med en hastighed på ca. 10 til 200 meter per år. Så et voldsomt spænd, og det er jo selvfølgelig meget afhængigt af, hvilken temperatur det er, men også hvilken hældning det er, gletsjeren er på. Det kommer vi til at se lige om lidt. Så findes der en anden kategori, som man kalder kolde gletsjere, og det er gletsjere, som har en bundtemperatur på langt under 0 grader, ned mod minus 20, minus 30 grader, og det er dem, der oftest findes i koldeste områder af verden, det vil sige midt på indlandsisen eksempelvis, er der oftest kolde gletsjere derinde. De bevæger sig, men de bevæger sig selvfølgelig ikke ved, at de glider om på vand, fordi bundtemperaturen er jo langt under de her 0 grader, så de bevæger sig ved, at gletsjeren trykket fra toppen forskyder gletsjeren ned efter, så man kan nærmest sige, jo mere tryk der er på, desto mere trykker den ned på, og så flytter det de enkelte snekorn ned i. Men det giver til gengæld en meget langsommere bevægelse ved de her kolde gletsjere. Hvis vi kigger på et billede af den, så kan man forestille sig, det er ikke nødvendigvis det virker her, men her er i hvert fald et forestille sig, at vi har et varmere lag hernede i bunden, det blå lag, hvor der altså er noget, der smelter, som gør, at gletsjeren kan bevæge sig ned efter. Og den bevæger sig selvfølgelig både ved, at der er en højdeforskel, altså tyngdekraften hæver gletsjeren ned, men også fordi, at selve gletsjeren presser ned på og forskyder ned efter. Gletsjeren er, som jeg sagde, altid højst på midten af den, og derfor vil den så presse ud efter hele tiden. En lille smule om, hvad det er for en type landskabsdannelse gletsjeren så danner. Her ser vi et snit af en gletsjer, hvor vi jo så oftest vil have et næringsområde heroppe og et tæringsområde hernede. Og der er sådan ligesom 3 typer af landskab, som gletsjeren sådan umiddelbart danner. Nemlig det, der foregår nedenunder isen, det, der foregår i randen af isen, og det, der foregår ude foran isen. Og nede under isen, der får vi dannet det, vi kalder en moræneflade, eller en bundmoræne, alt efter hvordan man sådan lige kigger på det. Ude i randen af isen får vi dannet det, man kalder en randmoræne. Og ude foran isen får man dannet en smeltevandslette, eller en hedeslette kan man også kalde det. Og det foregår ved, at ved randen af isen, som vi ser heroppe, er det, man kalder gletsjerporte, hvor vandet strømmer ud igennem i sådan større eller mindre floder, hvor det vand, der netop er indenfor, som jo så ofte er ved en varm gletsjer, at den del strømmer ud. Og det giver sådan kan give sådan et meget flot flodforløb ude foran gletsjeren, hvor alle de her gletsjerpoler og vandet fra dem samler sig og er med til at forme landskabet. Ja, det var kort om gletsjeren og hvordan den er opbygget og hvordan den kan påvirke landskabet.